Stemningen var god, og der var et godt fremmøde, da FOA Aarhus afholdt årsmøder for alle 4 sektorer på Christian 10. Vej i Viby. Aftenen begyndte med lidt mad, plus en god faglig snak med kollegaerne, og det var for mange en mulighed for at lufte nogle af de forskellige problemstillinger, der er i hverdagen. Det faglige fællesskab, det betyder det meget for mig, så jeg synes, der er alt for lidt af det faglige fællesskab efterhånden. Det betyder utrolig meget. Og jo oftere man kommer, jo rarere er det kommet, fordi man kender folk, der er her. Efterfølgende var der tid til en kort beretning fra sektorerne. Vi ved godt alle sammen, at vi har et problem med at skaffe de praktikpladser, der er brug for. Men der blev hurtigt taget fat på årets tema, og det var vidt forskellige emner, der var på programmet. Når jeg vil snakke inklusion i aften, så vil jeg snakke om Frederik. Jeg kommer lige tilbage til Frederik om lidt. I pædagogisk sektor var temaet inklusion af børn med specielle behov. I teknik og service var temaet efterløn, pension og løn. På social og sundhed diskuterede de fag og faglighed. Og i kost- og servicesektoren lød oplægget, kan det offentlige styres som en koncern. Og disse to situationer danner egentlig rammen om det, jeg vil sige noget om New Public Management. Temaerne var populære, og de fleste var tilfredse med det nye tiltag på sektorårsmøderne. Det er meget sjovt at få det op på den her måde, og få det at tænke over, hvad det egentlig er, vi går og laver hver dag. Jeg er TR, så det betyder meget, at jeg også har rigtig mange ting at bringe med tilbage. For vi er nødt til at være meget ops på, at der sker mange ting. I alt var der omkring 110 deltagere til de 4 sektorårsmøder.